Hej, jeg hedder Allan. Jeg vil rigtig gerne præsentere jer for den nemme og lækre nytårsmenu, som giver tid til at hygge med hinanden og jeres gæster. Den første ret, vi skal i gang med, det er hummerbisk, serveret med lidt friske urter i bunden, lidt ovnbagt torsk og så lidt dild på toppen. Til forretten og mellemretten, der serverer vi to slags hjemmebagt brød med lidt hummus eller mellemrum, lidt kryddermayo og lidt god økosmør. Når vi skal anrette hummerbisk med den ovnbagte torsk, så starter vi med urterne og lægger ned i bunden af tallerkenen. Så tager vi vores torsk og lidt af et stykke oven på toppen. Lidt frisk dild. Så har vi vores lune hummerbisk, som vi lige skal have givet en tur med stavblenderen. Og kører den sådan lige i overfladen af suppen, så den bliver dejlig luftig. Har man ingen stavblender, så kan man også godt klare sig uden det. Og så skal vi bare have den lækre skummende hummersuppe over på tallerkenen. Og så er første ret klar til at blive serveret. Hummerbisk med ovnbagt torsk og urter. Velbekomme. Mellemretten den består af rødbederimet laks med råmarineret rødbede med purløg, så er der lidt purløgsolie og lidt saltet mandler til. Når vi skal anrette mellemretten, så tager vi vores laks og lægger flot op her på tallerkenen, så det ser ud som om de stadigvæk svømmer lidt. Så tager vi den råmarineret rødbede, som kommer i sådan nogle lange bånd og lægger lidt flot her hen over midten. Så tager vi vores purløgsolie og kører lidt rundt omkring. Og så slutter vi af med de saltede mandler til sidst. Og så er den klar til at blive serveret. Den allersidste hovedret i 2017 er stik og oksemørbrad, serveret med lidt spinatpuré med persillerod i. Så er der lidt stegte svampe. Der er syltet rødløg, og der er faktisk også lidt rødvinsauce til. Og for at det ikke skal være løgn, så er der knuste kartofler ved siden af. Nu har vi stegt oksemørbraden og lunet alle de andre ting i følge anvisningen, som følger med til menuen. Når vi skal tilberede hovedretten, så starter jeg med kartoflerne, hvor jeg lige hælder vandet fra. Tager kryddersmøren, der følger med. Og så tager jeg en gaffel og simpelthen knuser kartoflerne let sammen med smøren. Så kommer vi den op i skålen. Når vi har kommet kartoflerne op i skålen, så er vi klar til at anrette tallerkenerne. Man kan eventuelt lige sætte kartoflerne ind i ovnen ved lav varme og holde dem lune, mens vi anretter tallerkenerne. Men det vil vi gå i gang med nu. Vores spinatpuré med persillerod, og så trækker vi lige sådan en kokkebabbelap her. Så tager vi de stegte svampe og kommer lidt op ved siden af. Så tager vi bøfferne, og der skal man jo lige huske, hvordan de forskellige er stegt. Og bøfferne kommer vi oven på svampene. Så har vi rødvinsaucen, som vi kommer lidt ud over bøffen. Og en lille smule rundt på tallerkenen. Og så de syltede rødløg til sidst, for at give lidt lækker farvespil hen over kødet. Og så er hovedretten klar. Så er vi kommet til årets sidste ret, og det er en tærte med chokolade og konjakmarineret blommer, serveret med en vaniljekrem, og så drysser vi lidt grøn chokolade på toppen. Når vi skal anrette desserten, så starter vi med vaniljekremen. Og spreder den sådan lidt ud i bunden. Så tager vi tærten. Og sætter ovenpå vaniljekremen. Og så slutter vi af med lidt af det her dejlige grønne chokolade. Og så er vi klar til at nyde årets sidste ret.
så er der ikke så meget tilbage for mig at sige, udover jeg håber, I har nydt menuen, og vi ses på restauranterne det nye år. Rigtig godt nytår.